Egentlig burde man spørge turistcheferne om, hvordan vejret bliver, er eller var. Hele deres virksomhed er så afhængig af det gode vejr, at de praktisk taget flår vejrudsigterne ud af hænderne på dem, der har vejrforstand. Hvordan har så vejret og turistbranchen i Ishøj været i sæsonen, der netop er ved at slutte? Leif Terp, sæsonen år 2002 nærmer sig en afslutning, hvis der er en afslutning på en turistsæson. Det ved jeg ikke, men hvordan er den indtil nu gået her til medio august? Lidt til vores store overraskelse, så er den gået bedre end sidste år. Og vi troede faktisk, at samme periode sidste år var top med, hvad vi kunne have af turister i Ishøj. Men vi fik overnatningstallene her halvårsskiftet, altså den 1.7. Og de viser en stigning i antallet af turistovernatninger på ikke mindre end 12,8%. Og det svarer altså til 3.500 flere turistovernatninger. Så i år kan vi altså glæde os over, at det bliver ved med at gå fremad. Hvad er det, der lokker turisterne til Ishøj? Det vi i år rigtig har kunne mærke, det er altså en stærk forøget antal nordmænd og svensker. Antallet af tyskere er gået en lille smule tilbage, men det er fuldt ud kompenseret af vores skandinaviske brødrefolk, som kommer hertil. Og så må vi også sige, at der er så flere jyder og fynboer, som synes, at det er værd at standse op en dag eller to i Ishøj. Så men hvad det egentlig sådan er, jamen vi håber jo selvfølgelig på, at det er den kampagne, vi har gjort. De annoncer, vi indrykker i de forskellige turistblade, brochure, og vi er også på internettet osv., så vi tror, det er den indsats, der bærer frugt. Men vi må også sige, at tilkomsten af vandrehjemmet for 2 år siden, og det der, at folk har været der og har oplevet det, og siger, at det er et godt sted at være, både selve vandrehjemmet, men også omgivelserne og nærheden til København, jamen det rygtes jo, så derfor bliver presset på os større og større. Så de mennesker, der ikke kan bo på vandrehjemmet, enten forsøger de at bo på campingpladsen i campinghytterne, og så er det også udsolgt, så finder de sig enten hotellet, eller pakker sig i et telt, eller i campingvognen, eller privat indkvartering. Så på den måde, så sker der noget hele tiden. Nu gør du det op i overnatninger, men hvad interesserer dig som turistchef? Hvad er det, der lokker folk til? Er det, fordi de kan få en overnatning her, eller er de ude og bruge seværdighederne i Ishøj? Altså, der er selvfølgelig mange, der bruger den meget store seværdighed, vi har nede på Strandparken, nemlig Arken. Altså, det ved vi. Men besøgstallet på Arken de sidste 3 år har stort set været uændret og stabiliseret omkring 160.000. Men folk, der kommer hertil, kan godt lide at bo her i nærheden af Strandparken. Og så siger de, at det er et godt udgangspunkt, uanset om de skal til Køge, til Roskilde eller til København. Men især København, der er mange, der gerne vil bo lidt uden for København, men opleve København, uden at det er noget problem at komme til København. Og de her 15-20 minutter, det tager med S-toget til København, det er altså noget, der tæller for folk, som godt vil opleve storbyen, uden at bo inde i den. Så det er en kombination af, at der er rart at være herude på de overnatningssteder, de er. Omgivelserne er attraktive for folk, fordi der er mange af de her grønne områder, vi har i sig. Så det er sådan en stor kombination af, at øjnene er altså ved at gå lidt op for folk, at Ishøj er et rigtig udmærket sted at holde sin lille ferie i. Leif Terp, jeg kan huske for en 5-7 år siden, hvor debatten var oppe med, hvor mange turister kan man egentlig rumme i et område eller i et land. Og der var der toner fremme, også i turistkredse, at hvad er det, vi vil med turismen? Man har ikke rigtig måske mange steder sat sig nogle mål op, hvad man vil med det. Indtjeningen var for nogle områder ikke ret stor, og i virkeligheden, når der kom mange mennesker, var der en stor nedslidning, så der var en stor regning til samfundet bagefter. Altså, jeg tror ikke, vi er i nærheden af nogen grænse her i Ishøj. Altså, vi er i nærheden af en grænse for, hvor mange flere, der kan overnatte her. Men det kan man så sige, jamen, så udvider vi vandrehjemme, eller måske så tager vi et par etager ind her til hotellet, og så laver vi nogle flere hotelværelser. Men selve nedslidningen af området vil ikke komme fra turisterne. Altså Strandparken for eksempel, som jo er meget velbesøgt af Vestegnens borgere, der taler vi jo hen over året. Der er jo statistikker, der viser, at det er tæt på 1 million mennesker, som i løbet af året kommer Strandparken. Så de 80.000 mennesker, jeg sad og talte om før, de fylder jo ikke ret meget. Om der så bliver dobbelt så mange turister, så vil de ikke slide overhovedet på Ishøjs turistattraktioner. Så det er, hos os har vi slet ikke det problem. Vi har begrænsningen i antallet af overnatningssteder.
Og jeg vil sige, at der hver turist jo af den kategori, vi har hos os i gennemsnit, lægger 400 kroner i kommunen til overnatning, til at spise, til lidt at drikke, til lidt benzin, til entré osv. osv. Så taler vi altså i øjeblikket om en turistomsætning på 32 millioner kroner, som er til gavn for de mennesker, som så handler med turisterne. Og det kan altså godt i Ishøj og nærmeste omegn blive lidt større uden, eller større, jeg vil også sige, vokse til det dobbelte, uden at der overhovedet er nogen problemer i det med hensyn til bærbar turisme, som det hedder, eller bæredygtig turisme, som det hedder. Hvad er den vigtigste funktion for jer på turistbureauet, som bureau betragtet? Jamen, vi har jo to funktioner. Altså, vi er en serviceorgan for vores egne borgere, der ønsker at holde ferie et sted i Danmark, og nu efter Øresundsforbindelsen er kommet, også i Sydsverige. Så der har vi jo brochurer, så man kan komme ned til også at få alt at vide om kongeriget Danmark og Sydsverige, men med hensyn til at få et eller andet sted at bo og holde ferie i Danmark. Den anden halvdel, det er jo at tage imod turisterne og sørge for, at de kommer hertil. Prøve at inspirere alle, som har med turister at gøre, til at behandle vores turister godt, så de får et godt indtryk af Ishøj. Vi vil jo gerne have, at folk godt kan lide Ishøj. Både fordi vi gerne vil have, at de godt i almindelighed kan lide Ishøj, men så taler de pænt.